Nu skal vi holde tale i bussen med foran alle tyskerne, og vi er rigtig bange for det, men vi tør godt. Og vi skal synge boing boing for dem på dansk. Det er sjovt. Vielen Dank dafür, dass wir mitkommen dürfen. Wir meinen, wir haben gelernt zu viel in Deutschland. Dänemark ist die glücklichste Leute auf die Erde. Danmark hat eine cool Kindum-Style. In Danmark leben wir Musik. Jetzt wollen wir ein Top-Hit von Danmarks Jungen singen. Seid ihr bereit? Alle danskere skal synge med? Ja. 1, 2, 3, 4. Boing, boing. Hele sokker op og ned som et fjeder. Boing, boing. Hvad vil vi have videre, videre, videre? Boing, boing. Lige nu sidder vi i bussen, og vi har det for fedt. Og vi hører den der, hvad hedder den? Der ser jeg på den. Vi sidder og hører musik igennem. Vi sidder faktisk DJ'er lige nu. Og mig og Andreas, vi har det for fedt. Vi er på vej ud til sådan noget mine noget. Så saltmine, ikke Andreas? Så vi glæder os rigtig meget til at gå ud og sige sådan noget salt. Sådan en masse salt. Ja, noget under jorden. Ja, andet under jorden. Altså, vi skal ned og køre lastbil. Det bliver faktisk sjovt. Ja. Og der er meget varmt dernede, siger det. Så det bliver rigtig fedt. Vi lige ved de der fra faven, der siger... Kom baro! Kom baro! Kom baro! Kom baro! Kom baro! Nu er det salt, vi vil prøve at slikke på den. Det smager salt. Rigtig meget havsalt. Det er gode saltchips. Det smager godt, ikke Krill? Det smager så godt. Så er vi ude på i bil. Så er vi ude i minen. 800 meter ned under jorden. Ja. Og vi kører i en bil. Det er pisse vildt. Det er ligesom en rutsjebane. Det er bare fedt. Ja. Og nagt. Da-da. Den her musik hører man hernede. Ja, det er fordi, jeg vil gerne gå op ad minen igen. Ja. Vi skal 200 meter mand ned under jorden. Det bliver vildt. Ja. Ude ved saltminen, og der er saltkrystaller over det hele. Det, som vi ser her, det er... Jeg tror, jeg elsker dem. Det, som vi kender som naturbehængelsen. Det er det, som vi kender som naturbehængelsen. Så er vi 800 meter nede af jorden, og vi skal gå for kuffe. Mad og KitKat og sodavand her. Der er en bar, og det er Guinness rekordbog. Den bar, der er længst nede under jorden. Og så nu skal vi bare guffe. Så har vi slået YouTube-rekord. Vi er det første YouTuber, der drikker en cola 800 meter nede under jorden. Mm. Og vi har også købt den hernede. Så det er 2 rekorder. Vi har købt den lige derovre. Hej og velkommen alle sammen. I dag er det torsdag, og vi skal til koncentrationslejr. Det bliver pisse fedt. Er det ikke det forkerte ord at bruge om koncentrationslejr? Jeg har pisse fedt. Det er faktisk ret fedt. Det er en fed oplevelse. Det har været super fed oplevelse at være i koncentrationslejr dengang. Ja. Så filmgruppen skulle ankomme til Buchenwald. Ja. Så er vi i Buchenwald til koncentrationslejren. Så vi skal ind og se der, hvor alle de jøderne og danskerne og alle dem der, de var fanget. Ja. Og de døde. Og det er rigtig slemt og sørgeligt. Ja, men vi skal se det. Kan være, der stadig er nogen derinde. Måske nogle danskere, der bliver holdt fanget. Det er Hitlers efterkommer, der styrer den nu. Han hedder Hitler. Altså, vi filmer videre derinde, så vi går ind i Buchenwald lige om lidt. Det er ret utroligt, ret lige at holde. Det I ser her, det er indgangen til Buchenwald. Klokken står på 3:15, for det er der, de blev befriet. Vi går lige over, der står nemlig noget meget spændende på døren. Jeg har været over i en anden koncentrationslejr, hvor der står arbejde nicht frei, som der betyder arbejde bliver fri. Men de blev aldrig fri. Og jeg har aldrig været i en koncentrationslejr før. Ja, men hvad? Må vi ikke lige se det der? Må vi ikke lige filme det der hurtigt? Yes, der står noget meget spændende her på døren. Nu er vi på vej til gaskammeret, ikke Natasha? Nej. Er det ikke? Så er vi nødt til at tage den om. Lige nu er vi på vej ned til der, hvor de skal have tatoveringer og torturere. Ikke rigtig torturere, men bare efter de døde gør alle mulige ting mod dem. Det ved Lukas. Luke, kan du fortælle noget om det? Hvad skal jeg sige? Hvad sker det hernede? Faktisk så skal vi være helt stille for af respekt for de døde. Det er det så her, hvor menneskerne lige blev fragtet, når de var døde i gasovnene og blev brændt. Hitler var psykopat.
Hernede, det var der, hvor alle de døde lå. Nej, bror. Ja, der lå alle de døde. Nej, ikke med altså med mange af dem. Det er farligt og spændende hernede. Herinde, der blev folk målt, og så blev de skudt, når de blev målt. Nu har du set meget af det. Ja, og nu skal vi se. Nu kigger vi på de der barakker. Der lå der engang, men der ligger der mere. Det er herude alle Simon elskerne. Gør du ikke? Jo. Ja. Her der er det store mindetårn. Ja, det er meget stort. Det er der stil i hvert fald. Det er i hvert fald stort. Ja. Det er ret flot faktisk. Dernede der er fangerne, der har sluppet fri fra Buchenwald. Det der tårn, det kan man faktisk også det kan man også prøve i balloons. Tower defense. Ja. Det er det der, der skyder med de der pigge, de der. Og dernede er der en hest. Den er rigtig stor og flot. Hest. Du vil have dræst dig hest. Ja, jeg ved. Vi gør det for video. Og nu er jeg sådan en hest, ikke? Tyskerne kigger underligt på os, men fuck det. Det er rigtig fedt at være her, men nu skal vi over og have døner og McDonald's. Ikke Simon? Jo, helt klart. Mac. Seriøst, skal vi have døner og McDonald's? Ja, jeg vil ikke, du skal sige, at der var en McDonald's. Åh, Mac. Vi skal så meget fodre, vi skal. Ja, det er i fire dage. This is Max. Ja, yeah, he's Dutch. Ja, det er Max, og han elsker McDonald's, ikke? McDonald's is good. Ja. Yeah. It's good for you. No, not for me. We love McDonald's too. We all love McDonald's. Yeah, we all love McDonald's. Hold det der, Abel. No. Det her, det er jøderne, som der lige er sluppet fri. De er rigtig glade, fordi de kan komme ud til deres egen hjem. Nu ringer klokken. Klokken ringer. Og det betyder, at vi skal hjem nu. Ja. Vi skal alle sammen hjem fra koncentrationslejren. Nu. Den gør det ikke mere, Abbott. Nå, jo. Lige nu der løber vi ned ad en lang. Vi skal ned. Vi skal ned og battle, ligesom i World of Warcraft. Og nu går vi ned til Battle Arenaen. Vi fik to EU Anton for at løbe hernede. Vi fik to EU Anton for at løbe hernede ved Battle Arenaen. Nu skal Abbott og Erik op og synge. Erik! Erik! Vi står deroppe lige nu, og de skal lige finde teksten til Call Me Maybe. Hvad er det, du synes om? Ja, det er fedt. After I was in the world, I tell you I was looking for love, but never in my way. Baby, if you go again, I'll send you a message. You're coming to me, it's not so bad. Yes, darling. I miss you so bad. They're dancing.